Er det ikke Vi- R-O... Men. Nej. Jeg mener, det er Rømmer. Jo, vi laver en prayer igen til, at vi Det kunne være dejligt. Ja, og hvis, Goddagen, han er herovre. og hvis Esben ikke kan blive snedet inden, så må dagen godt lige blive snedet inden. Bare Ja. en eller anden blive snedet Og inden. hvem vil være præst i dag? Er hvem er præst? Thomas, vil du ikke være præst? Det lød ret godt det sidste, du sagde sidste gang. Sagde jeg. Du sagde det der med, forlader vores sønner alle de bandord, vi siger, vores spillere. Nå ja. Nå ja, okay, jeg kan ikke huske det. Okay. jeg skal lige gå ind i rollen. Så skal jeg hente lige min karseklipper. Jeg skal lige blive munk her. Okay. Thomas, jeg har en hat, du kommer bare lige op, ikke? Jeg har min fine menstruation, så kan jeg lige blive en ekstra god katolsk præst. Okay, er I klar? Hey, Frederik, hun er på den tid på målet. Stilhed! Stilhed! Okay, fold jeres hænder. Mennesker, fold jeres hænder. Vi er i dag samlet for at forene vores enheder og bekæmpe Guds kræfter og få snefri. Vi beder til Gud. Fader vor, du som sidder bag skærmen, kan du ikke sprøjte noget sne ud til os og gøre vejene glatte, så bussen ikke må komme her. Nej. Kæft, det er Giv os noget godt internet, så vi alle sammen kan spille en 5-5 sammen. Og fuck skolen og alle denne skærninger, for det er bare noget lort. Ja. Vi tror på Helligånden, og der er ikke nogen lektier i verden. Og det er en god bekæmpelse af kraft. Men lad tak Gud. Amen. Halleluja. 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 Vil du ikke sprøjte det? Vi dræber hende. Kom så, Yes, Thomas. det Vi er dræber vildt. hende. Thomas, det er vildt. Vi har hende nu, Thomas. Vi har hende. Altså, Thomas, vi dræber hende. August.